Er ikke fint? Der er en ny skole, mig på nyt job. Det bliver super godt. Helt ærligt, så står vi sygeplejersker tit ret alene med det. Så her på akutafdelingen er det vigtigt, at vi kan tænke selv. Alle elsker Christina hernede på Falster. Du får ikke en bedre lærermester. Der er en akutbakke. Okay, nu lytter du rigtig godt efter. Han so your back. Fyld rytmen. From outer space. Think I crumble. Think I lay down and die. I will survive. Sådan stabil. Et rigtigt dream team. Hvad er der sket? Jeg havde 3 mors. Og nogle gange så dør folk. Folk får hjertestop og dør som fluer på vores afdeling. John har aldrig haft noget med hjertet. Du kan ikke altid stole på hende. Der foregår noget, der er fuldstændig sindssygt. Jeg tror, hun gør noget ved patienterne. Findes ikke monstre, gør der vel? Nej. Hvad hvis der gør alligevel? Så sniger vi os ind på dem. Hvad laver du?